Og nu, dagens mand. Denne gang i Playmobil Edition. Og jeg kan godt lide dit hår. Jeg synes overhovedet ikke, at du ligner en munk. Jeg synes, det er flot hår. Nej. Det gør ingen af jer. TV2 kalder det jo ikke selv Playmobil Edition. De kalder det dagens mandlige kvinde. Det fede ved dagens mand, det er timingen på, hvornår pigerne slukker sig ud. Indimellem siger det mest om dem, der slukker. Jeg er nærmest besat af lækre ting og smukke former. Jeg har ikke smukke former. Og piger, der tror, de er mænd. Nej tak. Det er mig. Jeg bruger rigtig mange timer på bare at gå op og kigge på lamper og køkkenudstyr. Det lyder da også fucking kedeligt. Hun ligner også en, der interesserer sig meget for gryder. Ja, hun ligner Jim Carrey i Dum og Dummere. Eller Ida Auken i God Aften Danmark. Så jeg skulle mere til ham her. Når jeg ikke er med i dagens mand, kan jeg godt lide at trimme min busk. Det håber jeg også, du kan. Jeg har en have, og den hører til mit eget hus. Eller min mors hus. Ja, det var min mors hus, men hun er desværre død. Som det er en også i livsstil, kan jeg godt lide at svømme, men helst i min jacuzzi, for der er ingen hajer. Jeg kan godt lide brystsvømning. Jeg kunne for eksempel lade svømme rundt i mine bryster. Men seriøst, det er ikke sådan nogle klamme smatker, som bare kan svømme ordentligt. Der var heller ingen hajer. Det her, det er mit toilet. Det her står og gør mig lidt lækker. Jeg forventer, at du har en lige så lækker krop som majs er lækkert. Men jeg kan faktisk også godt lide det som popcornflakes. Jeg har også lavet majs. Så hvis du er til en bad boy, der skal holde til kort snor, kunne vi godt bruge en ny kvinde i huset. Meget mor. Det er da ikke rigtig tatovering. Okay. Det er rigtig nej til dig. Og nogen, der siger, at mor er syg. Og nogen, der siger, at jeg var syg. Nå, vi skal også have lukket den Playmobil Special. Hvad med at gøre det på multipresset stemning? Jeg tror, jeg springer over. Du springer over? Ja, jeg tror faktisk, det der. Er der simpelthen ingen af pigerne, der du vil ud på date med? Nej. Altså, vi skal jo ikke tvinge på date. Der er jo mere presset stemning end i mig og min mor. Altså, jeg har ikke oplevet så presset stemning, siden jeg mødte min far på chatrouletten. Eller siden jeg forsøgte at high-five en jøde, der ikke var med på ideen. Kongen af Rømø er et program, der